Alhamdulillah, summa alhamdulillah, alhamdulillahi, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'auzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la, wa man yudlil fala hadiya la. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa nashhadu anna sayyidina wa maulana wa habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala zati al-muhammadiyyati wal ali adada khalqika ya Allah ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Al pris tilkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Al pris tilhører Allah subhanahu wa ta'ala. Og utallige velsignelser på profeten Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hans ærefulde trosfæller og respekterede familiemedlemmer. Allah subhanahu wa ta'ala siger i Al-Quran al-Majid og Al-Furqan al-Hamid i Al-Surah al-Baqarah: Faskuruni askurkum washkuruli wa la takfurun. Sadakallahu al-Azim. Vi har i dag Jumat al-Wida, vi har afskeds khutbaen i Ramadan Mubarak i dag, og vi er ved at nå slutningen af den her velsignede måned. Der er mange, som ikke ved endnu, om vi skal faste i morgen, eller om vi skal fejre Eid. Men det vi ved, uanset hvad, det er, at Allah subhanahu wa ta'alas barmhjertighed og hans tilgivelseskraft har været til stede i Ramadan Mubarak. Det er noget, han selv siger. Og den vil også altid være her. De sidste 10 dage, især i Ramadan al-Karim, er særlige, og det er de jo stadigvæk, fordi vi ikke har forladt Ramadan Mubarak. Vi ved også, at han har givet os utallige af muligheder i den her måned for at opnå ham, for at søge ham, for at tilfredsstille ham. Og det slutter ikke med Ramadan al-Karim heldigvis, men det er i hvert fald en stor måned at søge de her gaver. Hans barmhjertighed og noget er ikke begrænset. Den er ikke bundet af tid og sted. Allah er større end vores anelser om ham. Allah subhanahu wa ta'ala siger i Surah al-Baqarah vers 152, han siger: Faskuruni, han siger, ihukom mig, gør min dhikr, så vil jeg ihukom jer. Vær mig taknemmelig og vær ikke utaknemmelig. Wala takfurun, siger Allah subhanahu wa ta'ala. Takfurun her betyder at tildække Allahs nåde, og betyder ikke vantro eller at dække troen til, som det ellers normalt oversættes til. Fordi det modsatte af at være taknemmelig, det er at være utaknemmelig. Koranen anbefaler os derfor hele tiden at være i gang med at ihukomme Allah subhanahu wa ta'ala. Han begrænser ikke vores muligheder for at gøre dhikr. Hele Ramadan Mubarak har inshallah været dhikr for os alle sammen. Og han begrænser ikke dhikren, formen for dhikren for os. Vi kan gøre dhikr lige så meget og lige sådan, som vi har lyst til. Højt, stille, i forsamling eller alene, ved at læse Al-Quran, eller ved at bede vores tarawih, eller vores almindelige obligatoriske bøn. Ved at påkalde hans smukke navne er også en af måderne at gøre det på, eller studere eller praktisere vores vej, islam. Koranen siger et andet sted, Surah Al-Imran: Alladhina yaskuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqtul hadha batila. Allah subhanahu wa ta'ala siger, der ihukommer Gud, altså de mennesker, som ihukommer Gud, når de står, når de sidder og ligger ned, mens de reflekterer over skabelsen af himlene og jorden. Herre, dette har du ikke skabt forgæves. Et andet sted siger Allah subhanahu wa ta'ala, at Allahs dhikr er det største. Wali dhikrullahu akbar. Der er ikke noget, der kan måles med Allah subhanahu wa ta'alas ihukommelse. Det er jo sådan, at Allah subhanahu wa ta'ala ihukommede os først. Han ville os først. Han vidste jo godt menneskehedens utilstrækkeligheder, og derfor ville han os godt og sendte os
mange af sine sandfærdige budbringere, men især en af dem, Khatamun Nabi'in, Sayyidina Rasulullah alayhi salatu wasalam, som Koran beskriver som ham, som læser op af vores tegn. Allah subhanahu wa ta'ala siger, Kama arsalna fikum rasulun minkum, yatlu alaykum ayatina, wa yuzakkihum, wa yuallimu al-kitaba wal-hikma, wa yuallimukum ma'lam takunu ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala siger, ligeledes har vi lavet din udsending fremstå i blandt jer, altså Rasulullah, en af jeres egne, til at læse vores tegn op for jer, til at rense jer, til at lære jer skriften og visdommen at kende, og til at lære jer, hvad I ikke vidste. Så profeten alaihissalatu wasalam er midlet. Profeten alaihissalatu wasalam har givet os muligheden for, at vi kunne kende Allah subhanahu wa ta'ala. Han har vist os vejen. Han har givet os, som Koran siger her, lære jer skriften. Og han skal læse Allahs tegn op. Så Allah subhanahu wa ta'ala har formidlet budskabet. Han har villet os. Han har villet, vi skulle gøre hans dhikr. Og det har han så lavet profeten alaihi salatu wassalam være en middel til. Dhikr altså i hukommelse er både at huske noget, men det betyder også at påkalde ham. Altså Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvis I formår at gøre det på den rigtige måde, så vil han huske os tilbage, siger han. Faskuruni askurkum. Så der er et dobbelthed i det her med, at lige snart vi husker Allah eller påkalder Allah, men så kommer der noget retur, og der er et konsekvens af vores handlinger. Det er det jo hele tiden. Men den her handling, en konsekvens af den her handling, er lige snart vi påkalder Allah subhanahu wa ta'ala eller husker ham, jamen så gør han gengæld med det samme, og han returnerer i hukommelsen. Et sted i Hadith Qudsi i Sahih al-Bukhari siger Allah subhanahu wa ta'ala selv, den som ihukommer mig i sit selv, vil jeg ihukomme i mit selv. Og den som ihukommer mig i en forsamling, vil jeg ihukomme i en bedre forsamling. For en zakarani fi nafsihi, zakartuhu fi nafsi. Og en zakarani fi malain, zakartuhu fi malain khairun minhum. Allah subhanahu wa ta'ala så rahma og hans barmhjertighed hele tiden er i gang. Og Allah subhanahu wa ta'ala ønsker hele tiden, at vi skal søge ham, at vi skal ihukomme med alle de midler, vi nu har, med alle de lemmer, vi nu har i kroppen, med hver enkelt del af vores krop. Og Allah subhanahu wa ta'ala zikr er det højeste, vi kan opnå. Inna Allah wa malaikatuhu yasalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وأقول قولي هذا واستغفر الله ولي ولكم وسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام عليك أشرف الأنبياء والمرسلين. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala har givet os en måned fuld af dhikr og velsignelser. Og en af de måder, vi kan fuldende de her velsignelser på, det er ved at indbetale vores zakatul fitr. Og der er en del organisationer i Danmark, nogle af dem, som arbejder i rigtig, rigtig mange forskellige lande. Danish Muslim Aid for eksempel, og også andre, som, hvor man har mulighed for at indbetale zakatul fitr. Zakatul Fitr er en fitr almise, som er særlig et kendetegn for Ramadan Mubarak, som er pålagt alle muslimer, både mænd og kvinder, som har midler til det. Altså et hver person i husstanden skal give et beløb, som nogenlunde svarer til 50 kroner. Og det er baseret ud fra en idé om at føde fattige mennesker, som svarer til cirka 2 måltider for en person. Og den skal helst leveres eller indbetales inden Eidbønens, Eid al-Fitrs afslutning. Men den kan også gives før. Den kan gives til de samme formål, som den mere almindelige zakat, den gives til. Og det er meget vigtigt at huske, at zakatul fitr er noget, som er en nødvendigt almise for alle muslimer. Hvis man for eksempel har 2 børn eller 3 børn, så skal man også betale for hver enkelt barn den zakatul fitr, som
Allah subhanahu wa ta'ala, profeten al-Satu Islam, har påkrævet. Det er sunnah på Eid-dagen at tage de bedste klæder på. At tage en russel, en bad. Anvende duft. Og så lave stille takbir på vejen til moskeen eller til Eid-bønnen. Det er også sunnah at klippe negle i øvrigt. Og også gøre sig godt påklædt. Det er alt sammen noget, som profeten alaihi salam, han plejede at varetage. Og fordi at Eid-dagen er en glædens dag, så er det faktisk ikke tilladt at faste på Eid-dagen. Det er simpelthen noget, som er fastlagt, fordi Eid al-Fitr er en glædens dag, og der må man faktisk ikke faste. Kære brødre og søstre i islam, elsk Allah subhanahu wa ta'ala og hans profet sallallahu alaihi wasallam. Der i ligger troens sødme. Tilgiv hinanden. Vi ønsker jo altid, at vi søger, at vi får Allah subhanahu wa ta'alas tilgivelse. Men hvordan skal vi opnå den tilgivelse, hvis vi ikke er klar til at tilgive vores brødre, vores søstre og vores familiemedlemmer? Tilgivelse er en stor tema i Ramadan Mubarak. Ramadan er en barmhjertighedsmåned. Vær barmhjertig imod menneskeheden, så Allah vil være barmhjertig imod os. Hengiv jer til hans storhed og majestæt. I tjeneste ligger Allahs kongerige og Allahs nærhed og venskab. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنك عفو تحب العفو تحب العفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم فاعف عنا يا كريم فاعف عنا يا كريم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب اللهم أتمنا من تعام محبتك اللهم أتمنا من تعام كربك اللهم أتمنا من تعام معرفتك والسكينة من شراب أنسك اللهم نور قلوبنا بالنور الإيمان وزين إخلاقنا بالقرآن يا الله يا رحمن يا رب العالمين يا الله رحمن يا رب العالمين يبيرهم at du skal som det første og sidste velsigne profeten alaihi wasallam med de bedste og de bedste velsignelser, ja Allah. Vi beder dig om, ja Allah, at du giver os styrke, at du giver os tålmodighed, og til alle vores brødre og søstre, som kæmper for at opretholde din, ja Allah. Ja Allah, vi beder dig om, at du gør os stand til at gøre noget for vores brødre og søstre, for hele menneskeheden i deres trængsel rundt omkring i verden, ja Allah. Vi beder dig om, at du giver tålmodighed og styrke til dem af vores brødre og søstre, ja Allah, som har det svært i Syrien, i Palæstina, i Burma, og alle de steder, ja Allah, hvor de bliver forfulgt, dræbt eller har det svært, ja Allah. Ja Allah, vi beder dig om, at du lader din rahmah skinne, og din nåde skinne over hele menneskeheden, ja Allah. Giv os alt det bedste for dine utallige gaver, ja Allah. Og giv os din oprigtige hengivelse, ja Allah. Vi beder om, at du giver os det bedste af det bedste i den her verden og i den næste verden, ja Allah. Giv os den bedste oprigtighed, ja Allah, i vores måde at tilbede dig på, ja Allah. Gør vores hjerter rene, ja Allah, så vi kun tænker og handler og kun elsker dig, ja Allah, subhanahu wa ta'ala. Vi beder om, ja Allah, at du gør os til nogle gode og oprigtige følgere af vores elskede profet, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Vi beder om, at du tilgiver os, ya Allah, i den her Ramadan al-Mubarak, vores tåbeligheder, vores utilstrækkeligheder, ya Allah. Det er kun dig, der kan tilgive, ya Allah. Det er kun dig, vi henvender os imod, ya Allah. Der er ingen andre end dig, ya Allah. Ya Allah, vi beder om, at du beskytter vores børn og giver dem viden og visdom og bevidsthed omkring islam og deres din, ya Allah. Omkring, hvordan de kan være bedre mennesker, ya Allah. Vi beder om, at du kaster dit barmhjertighedsblik over de syge og de trængte, ja Allah, i Danmark og rundt omkring i verden, på hospitaler og andre steder, ja Allah. Amin, amin, Allahumma, amin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, wa ita'i zil kurba, wa yanha'an al faqsha'i wal munkiri wal baghi, ya'adzakum la'allakum tadhakkarun, wa li zikru Allahu akbar, wa Allahu ya'lamu ma tathna'un.